En klippe bag en pakketom, der kommer min maskine. Brødrene Fyn er Mikkel og hans ven Emil. Velkommen til Big Machine. Det er fastelavn. Så derfor er vi udklædt. Jeg har taget fastelavnsboller med. Har du taget fastelavn med? Ja, det har jeg. Jeg har taget den her med. Mm-hmm. Du prøver at holde, hvis du har lyst. Nå, tak. Det er en sten, som jeg har lånt af Aarhus Universitet. Der er en ret sjov historie med den. Den kommer fra Munkebo, et fort i Munkebo, som blev bygget af Grev Skappel i 1600-tallet. Ja. Hvor han boede. Den kommer ind fra værelset, som han havde med sin hustru, Christine. Grevinden så? Ja, Grevinden, ja. Ja, Grevinden af Munkebo, ja. Og hvad har det med fastelavn at gøre? Ja, altså det er fordi, der er en ret spændende historie med greven og grevetitlen i forhold til fastelavn og traditionen fastelavn. Altså, du kender jo, i moderne tid har vi jo ideen om kattekongen, som vi kårer ved at slå på en tønde. Kattekonge og kattedronning. Og dronning, at vi sådan banker på tønden, og så når den går i stykker, så den, der vinder, får lov til at blive kaldt kattekongen resten af aftenen. Mm. Men der har været sådan lidt svingende perioder i Danmarks historien i forhold til den tradition, nemlig at på nogle tidspunkter, f.eks. i 1600-tallet, har det ligesom været anset som stødende i nogle kredser og kåre en kattekonge, fordi at det ligesom har kunne anses som en form for trussel mod kongens magt. Det der med, at man ligesom hiver sig op på kongens niveau ved at kalde sig selv for kongen, selvom man selvfølgelig har haft kat foran og sådan der. Så var det ulovligt at klæde sig selv konge, eller hvad? Nej, det var mere sådan en uskreven regel. Okay. Sådan, der var sådan en tradition for i nogle perioder, at man valgte ligesom af respekt for monarkiet og lade være med at kåre en kattekonge, fordi man tænkte, det var upassende, og det kunne sådan... Ja, det var ikke sådan velset altid. Så i stedet for, så valgte man i nogle kredse at kåre en kattegreve. Mm-hmm. Og kattegrevinde, eller? Og kattegrevinde okay, også, ja. Så det tilsvarende fuldstændig en ting. Det er et meget lignende system, ikke? Men så bare med en greve i stedet for en konge. Og det gjorde man blandt andet i Munkebo, hvor Grev Skappel han var greve. Ja, det giver god mening. Ja. Så, og faktisk, så det er ikke den eneste overraskelse, jeg har taget med i dag. Okay. Jeg har også, jeg ved ikke, hvad der er mærke til, mit kostume i dag. Ja, du er klædt ud som en kaptajn. Ja, kaptajn. Man skulle tro, jeg måske var klædt som kaptajn Jack Sparrow. Ja, men i virkeligheden, hvis man lige kigger lidt bedre efter, så kan man se, hvis jeg lige fjerner skallen her, så kan man se, det kan være, du kan allerede begynde at se lidt måske. Ja, nu kan jeg mærke, at du er malet i dit ansigt. Ja. Men faktisk, hvis man kigger lidt bedre efter, så vil man måske se, at jeg har taget den klassiske grevekrav på. Okay, ja. Kraven, som altså var fast inventar hos mange grever op igennem omkring 1400-tallet til 1700-tallet. Så også hos Grev Skappel, der var det ret fast tradition for, at grever havde de her kraver på. Ja. Så jeg er selvfølgelig en greve, og så har jeg en kattegreve. En kattegreve, ja. Så en kattegreve, jeg har klædt ud som kattegreve, som mit fastelavn i dag. Okay, spændende. Så det var et... Det var et skalkeskjul. Ja, så du har taget skalken af nu. Jeg har taget skalken af. Jamen, tak for det. Det var så spændende med det. Fastelavnet. Årets fastelavn var en brosten. Kattegreven. Og et kostume, ja. Tak. Kattegreven. Tak til kattegreven Mikkel. Ja, nyt segment. Vi har snakket med Fastelavn Frederiksen. Han er den eneste i Danmark, der hedder fastelavn. Segmentet hedder... Fastelavn er mit navn. Ja, det er sådan... Ja, det behøver ikke at være specielt, men det skal ikke bare ikke være det samme som alle andre her. Fordi hvis du har sådan 3 Em'er i klassen, så det var sådan... Hvilken Emma er det nu, jeg skal snakke med, eller sådan noget?
jeg har også meget almindelige navn i Tyskland, og det er også den navn, som jeg har brugt i folkeskolen, og så nu er det sådan kun først nu, hvor jeg har sagt, at faktisk den her navn, den er virkelig sej, og jeg vil bare skifte til den. Og så nogle gange spørger folk inden sådan, her er det virkelig det her, eller folk er bare sådan, ej, hvor sej, hvorfor hører du det? Sådan deres officielle navn, eller deres kældenavn, som jeg bruger, eller... Så officielt her min far Sebastian og min mor Caroline, men jeg siger altid Dino til min far og Caro til min mor. Og det er bare, Caro det er jo forkortelse for Caroline, og Dino det er fordi han har haft sådan kostume som var en dino, og så bliver han kaldt Dino for det. Jeg tror det er sådan noget Paul, Emma, Lisa, Jonas, ja. Hvis du har gået i børnehave, har du helt sikkert prøvet at slå katten af tynden og spise fastelavnsboller. Fastelavnen er en af Danmarks mest farverige og festlige traditioner. Men vidste du, at traditionen om at kåre en kattekonge ikke altid har været så ukompliceret, som den er i dag? Lad os udforske historien bag denne specielle tradition. Fastelavn har rødder tilbage i middelalderen og har udviklet sig til en tid, hvor folk klæder sig ud, fester og deltager i den legendariske leg Katten af Tynden. Hvad du måske ikke vidste er, at traditionen om at kåre en kattekonge ikke altid har været så ukontroversiel. I nogle perioder af Danmarks historien blev det betragtet som stødende over for monarkiet at udråbe en kattekonge. Tanken om at fejre en figur, der ikke var et menneske, men snarere en kat, kunne virke som en udfordring af den herskende orden. Derfor opstod ideen om at indføre en mindre kontroversiel figur, kattegreven. Mens kattekongen repræsenterede en direkte udfordring af magten, formåede kattegreven at tilfredsstille både festdeltagere og samfundets autoriteter. Kostymerne og festlighederne forblev intakte, men den symbolske position som kattegreve undgik potentielle konflikter med monarkiet. Udover kontroversen om vinderens titel, havde legen endnu en spændende dimension. Den, der blev kåret til kattekonge eller kattegreve, fik nemlig den helt særlige fordel at blive skattefri i et helt år. Tanken om at undgå skat var naturligvis en kærkommen belønning, og det gjorde kåringen som kattegreve ekstra eftertragtet. Dette skattefrihedselement tilføjede en ekstra dimension af spænding og konkurrence til fastelavnsfestlighederne. Så er det godt. Ja. Det var en ordentlig nogen på tosken, var. Glemte du at tælle? Så, hvordan ser det ud i dag? Er det stadig nødvendigt at vælge en kattegreve i stedet for en kattekonge? Traditionen har udviklet sig, og i det moderne Danmark er det sjældent, at valget af en kattekonge ses som noget kontroversielt. Og selvom skattefrihedsaspektet af kattegreve-traditionen ikke længere er en del af moderne fastelavn, det var mindet om denne unikke præmie videre i historien. Fastelavn er og forbliver en tid med glæde, leg og en smule historisk mystik. Så næste gang du deltager i fastelavn og ser en kattekonge eller en kattegreve blive kåret, så husk, at traditionen har haft sin del af politiske nuancer gennem historien. Men i dag er det en lejlighed, hvor vi alle kan fejre sammen, uanset om vi kårer en konge, en greve eller bare nyder en dag fuld af sjov og narrestreger. Nu ved vi altså, at der historisk set er rigtig god vinding i at være kattekonge, eller i vores tilfælde kattegreve. Så jeg tænker, det ville være sjovt, hvis vi her på showet ligesom fik udkåret. Jeg havde egentlig tænkt på en kattekonge, men nu er det så mere oplagt med en kattegreve. Så jeg har faktisk også en lille overraskelse. Du tænker måske... Ja, du ved jo, jeg tænkte jo, at det ud som en kaptajn, sørøver. Ja, en kaptajn. Gone rogue, altså pirat, ja. En banditmaske. Men, hvis vi kigger under masken... Nå, der kan vi se, det var også et skalkeskjul der. Ja, at det er simpelthen et skalkeskjul. Og der kan jeg også se, at du også
Du har også maling i ansigtet. Jeg har malet i ansigtet. Ja. Som en Kat? kat, ja. Ja, det er rigtigt. For traditionelt har jeg fundet en leg, som ikke er så voldelig som at slå katten af tønden, nemlig 2 katte på et bord. Er Det er en måde at udkåre... det er noget, man har gjort tidligere, eller? Ja, det har man gjort op igennem historien. Dengang, altså, der var mange måder at blive kattekonge på. Dengang, hvor det var en nationalsport at blive kattekonge, når det var så stort at vinde. Ligesom, ja, når ting er stort, så hopper folk ligesom folk på den. Så jeg har valgt en utraditionel. Ja, en utraditionel. En niche-leg. Men også altså en meget visuel fed for folk derhjemme. En fed måde at blive kattegreve på. Okay. Så det synes jeg, vi skal prøve at lege nu. Det glæder mig til. Ja, glæder jeg. God aften, mine damer og herrer. I aften skal vi rekonstruere den gamle fastelavnsleg for Munkebo i 1600-tallet. Bag mig er 3 borde, hvor jeg som dommer til at starte med vil kåre et vinderbord. Vi har så 2 deltagere, som i løbet af legen skal bytte mellem at sidde på de her 3 borde, og den, hvis der er en af dem, der ender op på det vinderbordet, vil så blive kåret til kattegreve. Legen vil vare lige så længe, som vores nydelige sangerinde bruger på at synge fastelavnssangen 3 gange. Lad os komme i gang. Der sad 2 katte på et bord, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Den ene på den anden blå, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Så sagde den ene ørnen, Hey, dommer. Du kan godt have det der bord. Fjernbord 3. Det er Monty Hall, den her. Den var og da de så var kravlet ned, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Så sagde den anden, hør min ven, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Skulle vi ikke kravle op igen? Vidt-vidt-vidt-bom-bom. Og så kravlede vi begge op, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Der sad 2 katte på et bord, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Den ene på den anden bord, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Så sagde den ene, hør min ven, vidt-vidt-vidt-bom-bom. Skulle vi ikke kravle ned igen? Byt. Og da de så var kravlet, Byt igen, og så bytter jeg igen. Jeg bytter tilbage. Hvad gør den her? så sagde den anden, hør min ven. Ja, jeg må bytte så mange med. Skulle vi ikke kravle op igen? Byt, byt. Byt, byt. Og da de så var Det må man godt. så sagde den ene, hør min ven. Byt, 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 byt. Skulle vi ikke kravle Vi har nu set, at man kan blive skattefri på en måde ved at blive kattekonge eller kattegreve. Men vi tænkte, at det kunne også være ret spændende at se, om der er andre måder at undgå at betale skat på. Så vi har fundet en mand, som måske kan give os et svar på, hvordan vi undgår at betale skat med samvittigheden i behold. Og han kommer her. Det her, det er Lars Andersen. Rolling.
Lars Andersen er frihedskæmper, skattesnyder, modstandsmand, selvtægtsudøver, sabotør, partisankriger, YouTuber, podcastvært, tidligere politibetjent, nuværende kriminel og bosiddende i Vejle Arrest. Han er en principfast, kritisk tænkende og efter vores opfattelse en af Danmarks mest konsekvente anvendte filosofer. Hans politik læner sig meget op af tænkere som og Robert Nozick, men i stedet for, som traditionen i vestlig filosofi foreskriver, at fokusere på den teoretiske verden, hvor principperne lever gnidningsfrit, insisterer Lars Andersen på at udleve sine filosofiske principper i den konkrete verden, uanset hvad omkostningerne måtte blive for ham. Og du får den her ene advarsel her. Ikke også? Du skal stoppe nu, ellers så bliver du anholdt. Det bliver anholdt? Ja. Okay. Men jeg stopper ikke. Hans principfaste tilgang har resulteret i en fængselsdom på 9 måneder for, og her citerer vi Wikipedia, chikane mod politifolk, opfordring til hærværk, overtrædelse af våbenloven og dokumentfalsk. Med de her informationer, så kunne nogen måske få et billede af Lars Andersen som en barnlig mand, der trodsigt modsætter sig loven, hvis den ikke passer til, hvad han har lyst til at gøre. Men det er misvisende. Vi opfatter Lars Andersen som en af Danmarks mest principfaste personer. En aktivist med et radikalt ideologisk grundlag. En mand med en mission. En hårdkogt kriminel med et stålsat moralsk kompas. For Lars Andersen er der ikke lighedstegn mellem ulovligt og forkert. Hans kriminelle løbebane skyldes hverken skødesløshed, dårlig opdragelse eller personlig vinding, men urokkelige overbevisninger om frihed og rettigheder, som ofte kommer i kombination med den danske straffelov. Han mener, at hans principper er almengyldige og opfordrer også derfor andre til at bryde loven. Ja, jeg opfordrer jo på mange områder folk til at bryde loven. Lars' principfasthed er et gennemgående tema i alle hans straffelovovertrædelser. Hans chikane mod politiet var selvtægt mod specifikke politimænd, der ifølge Lars havde misbrugt deres magt og ikke fik de passende konsekvenser på grund af korruption i DUP. Ja, også kaldet DUP. Hans opfordring til hærværk skyldtes bekymringer om, at ANPG-anlæggene gør det muligt for staten at masseovervåge danskernes færden. Han opfordrede derfor folk til at ødelægge dem, fordi han så det som en trussel mod individets frihed. Hans overtrædelse af våbenloven skyldtes, at man ifølge Lars selv bør have ret til at bestemme, hvad for nogle genstande man vil eje, så længe man bare ikke skader andre. Ja. Og så begik han dokumentfalsk under coronanedlukningen for at modsætte sig coronapasset, som eksempelvis forbød at gå til frisør uden gyldig negativ covid-19-test, selv hvis både frisør og kunde samtykkede til en klipning. Vi har det sidste stykke tid været meget interesseret i Lars. Det er sjældent, man falder over en tænker, som er så konsekvent og forsøger at udleve sine principper i virkeligheden. Det synes vi er meget ædelt, og vi har derfor sendt ham et brev i fængslet for at høre mere om hans tanker. Brevet er vist ikke nået frem, så vi kan forstå, at der vist er nogle problemer med sådan besøgsregler og sådan noget på fængslet. Så vi håber, du er okay derinde, Lars. Men vi går ud fra, at du ikke har fået brevet, fordi ellers så havde vi nok modtaget et svar. Og det gør os selvfølgelig ked af det, men vi synes ikke, at du skal snydes. Så vi har derfor valgt at sende der spørgsmålene, som vi har tænkt os, som vi har sendt i brevet oprindeligt, så har vi tænkt os at sende dem her i det her åbne brev på YouTube. Så det her, det er brevet. Vi ved også, at Lars, du er aktiv på YouTube og har sådan en ret stor følgerskare, så vi tænker, at hvis der er nogen af dine fans, der ser den her video og sådan noget, så kunne det være, at I kunne dele den med ham, bare sådan for at få hans tanker. For vi synes, det er et ret spændende spørgsmål, vi har til ham. Inden vi kan undersøge Lars Andersens principper, må vi først forstå, hvad de helt præcis går ud på. Lad os se nærmere en gang. Filosofien handler om, at alle interaktioner imellem mennesker skal være frivillige og baseret på frivillig handel og frivilligt samarbejde. Den er så logisk og smuk på mange måder, at den bygger på ganske få principper. Altså ikke aggressionsprincippet, blandt andet, at man må ikke udøve aggression over for andre mennesker, der ikke har gjort en noget. Og ud fra det princip, så kan man jo så ekstrapolere sig til rigtig mange andre holdninger. Det lyder jo meget lovende, men hvad er det helt præcis for nogle ting, man kan ekstrapolere sig til ud fra de her principper? Du må selvfølgelig ikke skade andre og stjæle deres ting. Så det er det, der er udgangspunktet for min politiske filosofi. Og både det at gå i røde sokker og have 1 kilo kokain i lommen er offerløse ting, som moralsk set er fuldstændig det samme. Så man kan sammenligne de to ting sådan en til en faktisk. Straffelovens bestemmelser om narkotika eller om våben for eksempel, eller om rufferi, altså det at tjene penge på andres prostitution,
hvilket i virkeligheden bare er at være arbejdsgiver. Det er jeg så selvfølgelig imod. Om hvorvidt skattesnyderi er frihedskamp, så ja, naturligvis skal vi ikke tvinges til at finansiere vores egen undertrykkelse. Så man må altså ikke tage andres folks ejendele eller skade dem. Hvad så med at begå hærværk? Er det også forkert? Jeg kan så forestille mig, at det er det samme med sådan noget som hærværk. Ja, alt hvor du bryder den private ejendomsret. Hærværk, vold, røveri, mord, voldtægt. Voldtægt er jo egentlig også bare en overtrædelse af den private ejendomsret. Hvis man ved bare en lille smule om, kan man sige, sådan, filosofi, liberalistisk, anarkokapitalistisk filosofi, så er det ret nemt at afkode, hvornår man har ret til at gøre hvilke ting. Så Lars mener, at hans principper er så simple og klokkeklare, at enhver, der ved lidt om filosofi, kan ekstrapolere sig frem til, hvordan man skal leve efter dem. Og derfor kan han med is i maven og god samvittighed sige, at han selv efterlever principperne. Jeg har det ganske godt med de ting, jeg har gjort, og jeg har sådan, også når man lige lægger sig til at sove om aftenen, de der 3 minutter før man falder i søvn, så tænker man, er jeg på rette spor nu? Har jeg taget fuldstændig fejl? Og indtil videre, så har jeg ikke sådan, så er jeg ikke kommet frem til, at det er tilfældet. Vi har derfor med vores egen begrænsede viden om politisk filosofi ekstrapoleret os til nogle konsekvenser af dine principper, som vi gerne vil høre, om du er enig i, Lars. Som du selv siger, så bruger du 3 minutter hver aften på at forholde dig kritisk til dine principper. Det lyder måske ikke umiddelbart af meget, men i 2014, der sagde du: De sådan meget eksplicite holdninger og sådan holdninger, jeg selv har taget stilling til og tænkt over, det er nok noget, der er kommet inden for de sidste 4-5 år eller sådan noget. Ifølge vores beregninger har du altså haft dine principper i 13-14 år. Vi kan derfor regne os frem til, at du med 3 minutter om dagen, 365 dage om året, i op til 14 år, har brugt minimum 15.330 minutter. Det er over 255 timers kritisk tænkning på en enkelt teori, så det virker sandsynligt, at du måske allerede har overvejet vores ekstrapolering. Vi har altså lært, at dine principper grundlæggende går ud på, at man skal være fri for at gøre, hvad man vil, så længe ens handlinger ikke skader andre mennesker eller deres ejendom. Og her er du altså absolutist i ordets reneste forstand. Du mener ikke, at der findes nogen undtagelser. Du opererer ikke med bagatelgrænse. Du går ikke ind for en 1% skat, du går ind for ingen skat. Punktum. Betragt nu klimaet for eksempel. Vi lever alle sammen på én fælles klode. Emil og jeg bor her i Danmark, du har adresse i udlandet, og på den anden side af jorden bor der nogle andre. Sammen udgør vi et fælles globalt økosystem, hvor vi påvirker hinanden gennem vores påvirkning af klimaet. Med dette i mente virker det til, at alle menneskers private ejendom på en eller anden måde hænger uløseligt sammen. Hvis jeg for eksempel bygger en fabrik på min egen grund her i Danmark og begynder at udlede en masse CO2, kan jeg påvirke klimaet på en måde, som gør, at vandstanden stiger andre steder i verden. På den måde virker det altså til, at mine handlinger kan have store påvirkninger på andres ejendom uden deres samtykke. Det er svært at argumentere for, at det ikke skulle være en form for hærværk. Hvis du vil angribe denne præmis, skal du som minimum kunne redegøre for, hvad forskellen er på at kaste hagl på folks ruder og smadre dem, og på at påvirke klimaet i en sådan grad, at der kommer hagl fra himlen og smadrer folks ruder. Omvendt, hvis du siger, at man godt må forurene på sin egen ejendom, uagtet at det spreder sig og får konsekvenser for andre folk, så må man vel principielt eksempelvis også sprøjte livsfarlig gas ud over sit hus og lade det blæse over til naboen. Eller affyre en patron fra en pistol på min ejendom, som tilfældigvis rammer dig på din ejendom. Det virker altså som om, at vi kan ekstrapolere os til, at anarkokapitalismens principper indebærer, at man er nødt til at leve klimaneutralt. Selv bare små handlinger, som for eksempel at køre i bil eller spise kød, påvirker jo også klimaet negativt. Og derigennem også andre mennesker, som ikke har samtykket til den her påvirkning. Hvis vores pointe virker uoverskuelig, har vi prøvet at skrive den ned som et tvingende argument. Præmis 1. Hvis man vil følge anarkokapitalismens principper, så må man ikke påvirke andre og deres private ejendom uden samtykke. Præmis 2. Hvis man ikke lever klimaneutralt, så påvirker man andre og deres private ejendom uden samtykke, f.eks. ved at udlede CO2. Konklusion. Hvis man vil følge anarkokapitalismens principper, så må man ikke leve klimaneutralt.
Hvis det stadig virker uoverskueligt, har vi lavet en logisk formalisering af argumentet, som tydeliggør dets logiske struktur. Hvis A er sand, så er B falsk. Altså, hvis det er sandt, at man følger anarkokapitalismens principper, så er det falsk, at man påvirker andre og deres ejendom uden deres samtykke. Hvis C er falsk, så er B sand. Altså, hvis man ikke lever klimaneutralt, så er det sandt, at man påvirker andre og deres ejendom uden deres samtykke. Hvis A er sand, så er det falsk, at C er falsk. Det vil sige, at C er sand. Altså, hvis man følger anarkokapitalismens principper, så er det sandt, at man lever klimaneutralt. Men det kan enhver jo komme og sige. Vi mangler stadig at bevise, at argumentet er logisk gyldigt. Lars Andersen er en mand af fornuft og gyldige argumenter. Lad os derfor undersøge, om argumentet er logisk gyldigt. Hvis et argument er logisk gyldigt, findes der ikke en situation, hvor i præmisserne kan være sande, samtidig med, at konklusionen er falsk. Vi vil derfor opstille et scenarie, hvor vi lader præmisserne P1 og P2 være sande, imens vi gør konklusionen falsk eller ikke sand. Og hvis ikke det i samtlige tilfælde ender i en selvmodsigelse, så vil argumentet ikke være logisk gyldigt. Men hvis vi derimod finder, at man ikke kan opstille et sådan scenarie uden en kontradiktion, ja, så er selve argumentets form gyldigt. Så vi antager, at P1 og P2 er sande. Og så antager vi nu, at konklusionen er forkert. Det vil sige, at vi negerer hele konklusionen. Det viser, at konklusionen nu er falsk, fordi ikke sand er det samme som falsk. Samlet set ser det sådan her ud. Vi vil nu se, om det er muligt, at præmisserne er sande, samtidig med, at konklusionen er falsk. Vi ser derfor på sandhedsværdierne for hver af argumentets dele. Rækkefølgen er sådan set helt vilkårlig, fordi det, vi har med at gøre, er en masse udtryk for relationer mellem sandhedsværdier for bogstaver, så vi vælger at omskrive. Vi kan nu starte med øverste udtryk. Der står, at det skal være falsk, at hvis A, så ikke C. Ikke C er det samme som C, så vi siger bare, at det skal være falsk, at hvis A, så C. Den eneste måde, hvor det kan være forkert, er hvis A, som er en tilstrækkelig betingelse for C, er sand samtidig med, at C, konsekventen, er falsk. Så vi siger, at A er sand, og C er falsk. Indtil videre er der ingen problemer. Det er ingen selvmodsigelse at sige, at A er sand samtidig med, at C er falsk. Så hvis vi bevæger os videre til anden linje, nemlig hvis A, så ikke B, det skal altså være sandt, at hvis A er sand, så er B falsk. Den kan vi faktisk garantere er sand på to måder. Enten hvis A er falsk, eller hvis B er falsk. Vi kan nu se, at vi løber ind i et problem her. Hvis vi tager venstre gren, så forlanger den, at A både skal være sand og samtidig falsk. Og det er jo en selvmodsigelse, så det gider vi ikke bruge mere tid på. Men sin til højre, den er stadig god nok. Der er ingen selvmodsigelse ved at sige, at A er sand, samtidig med, at C og B er falsk. Så vi går derfor videre til, hvis ikke C, så B. Vi er her igen med en hvis så relation at gøre. Hvis den skal være sand, så kan vi enten gøre betingelsen falsk, altså ikke C, hvilket er C, eller vi kan gøre konsekventen sand, altså B. Her kommer vi for alvor i problemer. Uanset hvilken sti vi vælger, forlanger den, at vi skal modsige os selv. Enten skal både A være sand og falsk samtidig, eller også skal B eller C være det. Og det er en selvmodsigelse. Man kan derfor ikke komme med et modeksempel på argumentet. Det er derfor logisk gyldigt, så formen kan vi ikke gøre noget ved. Og hvis alt det her det virker lidt forvirrende, så har vi også plottet den ind i en lommeregner, som vi kan se her, der også siger, at argumentets struktur er logisk gyldigt. Men der er stadig grund til at være skeptisk. Argumentets logiske struktur tager nemlig ikke højde for, om præmisserne rent faktisk er sande. Den siger kun, at hvis de er sande, så er konklusionen også sand. Så vi må lige hurtigt vende tilbage til præmisserne. Præmis 1 siger som sagt, at man ikke må skade andre eller deres ejendom, hvis man vil leve efter anarkokapitalismens principper. Denne præmis er baseret på din egen formulering i din YouTube-video, så den regner vi med, at du er enig i. Præmis 2 siger, at man skader andre og deres ejendom, hvis man ikke lever klimaneutralt. Det er her, det bliver spændende. Det virker for os rimelig ukontroversielt at sige, at handlinger, der bidrager til klimaforandringer, i sidste ende skader andre mennesker og deres ejendom. For eksempel kan det, at et individ udlever CO2 ved at køre bil, i sidste ende bidrage til, at en persons hus i et andet land bliver ødelagt grundet en menneskeskabt klimakatastrofe. Og det virker rimelig meget som hærværk.
og derfor brud på anarkokapitalismens principper. Konklusionen følger, som vi lige har vist, af de her 2 præmisser. Det lader derfor til, at du skal leve klimaneutralt, hvis du vil være konsekvent anarkokapitalist. Du bruger meget energi på aktivisme mod stat og skat og DR osv., men i virkeligheden så virker det jo til, at de store klimasyndere måske er en endnu større trussel mod anarkokapitalismens principper. Jeg har for eksempel aldrig samtykket til, at Mærsk udleder tonsvis af CO2. De laver storstilet hærværk på den danske natur, kan man sige. Det er godt. Men hvorfor er vi overhovedet interesseret i det? Svaret er simpelt. Vi ved, hvor meget anarkokapitalismens principper betyder for dig, og hvor meget du offrer for at leve efter dine principper. Men hvad får du så personligt ud af at være på tværs med systemet? Jeg får en stor personlig tilfredsstillelse og en følelse af mening i mit liv ved at gøre det, jeg synes er rigtigt. Så alt i alt så tæller det jo nok mere på plussiden end på negativsiden, vil jeg tro. Så det er personlig tilfredsstillelse og en viden om, at jeg lever i forhold til mine principper, og jeg siger ikke én ting og gør noget andet. Det har en meget stor værdi for mig. Det synes vi helt oprigtigt er fedt, og vi tror alle sammen, vi kan lære ret meget af dig. Men vi tror også, at du nok er interesseret i at leve dine principper fuldt ud, og vi kan seriøst ikke rigtig finde noget godt modargument til, hvorfor klimaneutralitet ikke er en nødvendig betingelse for anarkokapitalismen. Hvis du er uenig i vores ekstrapolering, eller har lyst til at fortælle os, hvad du gør for at leve klimaneutralt, så vil vi gerne invitere dig til et interview. Vi har rigtig stor respekt for dig, og mener på sin vis, at du er en af de få politiske tænkere i Danmark, hvor det giver mening at diskutere med, eftersom andre slet ikke har nogen principper, som man kan udfordre. Så du må ikke se det for negativt. Kan vi lige tage det sidste? Hvad står der? Ja, vi håber, du har lyst til at snakke med os, og du kan bare skrive en kommentar nedenunder, eller jeg ved ikke, om man kan skrive privat på YouTube. Eller så... Snapchat. Nej. Marken Pilgaard. Ja, okay. Wordfeud, Mikkelin. Okay. Tak. Fedt. Big machine out.